Hej, jeg hedder Jeppe. Jeg vil gerne vise min fodboldkort. Champions League 13-14. Først starter vi med Ajax. Ajax Amsterdam. Hjemme og det hele. Så er der Anderlecht. Det er belgisk hold. Så er der Arsenal. Så er der Atletico Madrid. Og så er der Barcelona. Så er der Bayer Leverkusen. Så er der Bayern München. Så er der Benfica. Så er der Dortmund. Så jeg tror, der er et eller andet. Det er hvor der er andre. Tror jeg. Men lige meget. Så er der Celtic. Så er der Chelsea. Så er der Moskva. Så er der Galatasaray. Så er der bagefter Galatasaray, så er der Juventus. Bagefter Juventus er der FC København. Dansk klub. Bagefter FC København er det Manchester City. Efter Manchester City, så er det Manchester United. Efter Manchester United, så er det Milan. Efter Milan, så er det Napoli. Efter Napoli, der er det Olympiakos. Bagefter Olympiakos er der Marseille. Bagefter Marseille er der Porto. Efter Porto er der Paris Saint-Germain. Så er der Real Madrid. Så er der Schalke. Og så er der Shakhtar. Og så er der ikke. Der er et bytterkort her. Tager de startpladerne af Rising Star og Impact-signing og de gode. Først er der i Impact-signing Bernard. Så er der Cavani. 2 af Cavani. Så er der Illaramendi. Hej. Så er der Isco. Er du færdig med lektionen? Så er der Gareth Bale. Så er der Llorente. Så er der Carlos Tevez. Victor Fischer. Pogba. Alex Oxlade-Chamberlain. Kevin Prince Boateng og Jude Bellingham. Så er der Alex Teixeira. Der er Sim de Jong. Der er Arthur Vidal. Der er Jack Wilshere. Der er Robin van Persie. Der er Hundelart. Jeg lægger dem lige hernede. Så er der flere, der kan være. Sådan der. Sådan der. Så er der Balotelli. Så er der Drogba. Så er der Hamsik. Og så er der Praget. Så er der glimmerkort. Så er der glimmerkort. Først er der Schweinsteiger. James Forrest. Manuel Neuer. Bayern, Celtic. Real Madrid. Diego Lopez.
Så er der et fansfavorit, Kisling, Bayer Leverkusen. Så er der Patrice Evra, fansfavorit, Manchester United. Goalstopper, Abiati, Milan. Goalstopper, Silvio Proto, Anderlecht. Fansfavorit, Rivia Saviola. Limited. Stjernerne lige. Victor Fischer. Ronaldo. Gareth Bale. Kisling. Det er bare mine bytter. Så er der Mesut Özil. Robin van Persie og en sign. Så er der 2 hold. En er Paris, og den anden er Real Madrid. Sådan der. Så en kæmpe stak. Nu skal jeg se det. Tak for i. Hej hej.